Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg kommer fra Sorø Musiske Skole, men jeg kommer også i høj grad fra kulturkaptajner. Og jeres børn skal nu i gang med at være kulturkaptajner. Vi skal til at varme op til, at vi kommer på besøg og laver projekt med dem og spiller koncerter for dem. Så der kommer til at ske noget ude i klasserne. Og så inden vi kommer, og så den 13. november, der kommer vi og spiller en koncert for jer med orkestret fra Sorø Musiske Skole, og Christina, som er danser, kommer til at være med og lave noget lige efter koncerten, og så er der nogle uger, hvor hun laver dans- og bevægelsesting med dem, med børnene. Og til sidst, så slutter vi af med en fælles koncert, også med børnene både fra Rødsvedby og Holbergskolen, som kommer ind til Sorø Musiske Skole, og vi laver en stor koncert til dem, hvor de laver en masse af de bevægelser, de ting, som de har lavet med Christina. Og så er de blevet kulturkaptajner. Og de skal synge, og de skal danse, og de skal lave alle mulige skønne ting sammen. Og så handler det i høj grad om, at de får noget input, noget kulturelt, kunstnerisk input, men at de så også selv kommer til at lave noget output selv, så de selv kommer til at være små kunstnere og kulturkaptajner. Så det glæder vi os meget til at komme i gang med. Og det kan være, at vi er så heldige, at vi måske også får sendt noget med hjem til jer. Hej.